Velkommen til Naturfag med Trolle. I dag skal vi lave et forsøg med densitet. Vi skal bruge noget saltvand, og vi skal bruge noget ferskvand, og så skal vi bruge et æg. Jamen det kan du også godt få. Det er ikke farligt det her, selvom Trolle han insisterer på sine smarte orange briller. Du ser godt ud, Trolle. Så kan man sagtens lave det her derhjemme. Man skal bare lige spørge de voksne, om man må få lov til at bruge noget salt og nogle æg. Først så skal vi have lavet noget saltvand. Og det gør man selvfølgelig ved at blande noget salt i noget vand. Man skal bruge 350 gram helt almindelig salt til 1 liter vand. Og så hælder man det bare i. Og så skal man selvfølgelig røre rundt. Helt indtil det er opløst. Så på et tidspunkt har vi fået opløst alt saltet i vandet. Og så har vi saltvand her. Så skal vi have lagt noget ferskvand ovenpå. Så jeg tager lige en ske her, fordi det skal lægges lidt forsigtigt, så det ikke blander sig med saltvandet. Her har jeg noget helt almindeligt ferskvand, som jeg så stille og roligt hælder ned over skeen og ned i glasset. Sådan. Så man kan faktisk, hvis man sådan lige går lidt ned til siden her, så kan man faktisk godt se, at der er to lag vand. Jeg kan lige prøve at hente kameraet og filme det. Jeg tror godt, man kan se det. Se her, det er ligesom om, at det skiller sådan lidt der på midten. Der kan I se det. To lag vand. Så Trolle, nu tror jeg, du skal have de der briller af, for du kan jo slet ikke engang se noget. Se her. Nu putter vi nemlig ægget i. Hvad må et æg egentlig gøre, hvis man lægger det her nede i? Er du klar? Det svæver midt i glasset. Det ligger sig ligesom oven på saltvandet, men synker ned igennem ferskvandet. Hvorfor gør det det? Ved du det, Trolle? Gør du? Det var godt, Trolle. Tak for hjælpen. Til dig her. Og cut.